Hjertelig velkommen i Godthåbskirken til Gospelfest, har vi valgt at kalde det. Vi havde en forhåbning om at fylde kirken, og hold da op, man må sandelig sige, det er lykkes. Jeg håber, alle har fået et nogenlunde sted at sidde eller stå. Jer, der sidder nede, I vil jo sandsynligvis på et tidspunkt også komme op og stå alligevel, men håber vi da. Hjertelig velkommen til Gospelkoncert her i kirken. Power!
The grave.